Når man er færdig med sit arbejdsliv, og for mit vedkommende var det først, da jeg var omkring 70, så kan der nemt blive et tomrum. Og så er det godt at finde på noget nyt. Det er altid sundt at blive ved med at lære noget, og det holder en i gang og holder en nogenlunde ung. Som de fleste mennesker har jeg nok af helvede til med at blive gammel, men jeg er god til at have mig fast i det positive og det rare og skubbe det at blive gammel, som jeg er ked af, væk, sådan at jeg nyder den tid, jeg har tilbage. Jeg får det ud af at flyve, at jeg bekæmper at blive gammel. Ved min flyvning, så kommer jeg ud, jeg oplever noget, jeg kommer højt op i skyerne, og jeg får en følelse af frihed. Jeg føler mig bare intenst og op på dupperne, og en gang imellem får man en skud af adrenalin, og det er sundt og dejligt. Ringsted Radio. Oscar Yankee 9369 kører ind på bane 05 i Ringsted og starter. Fairy tales can come true. It can happen to you if you're young at heart. For it's hard, you will find, to be narrow of mind if you're young at heart.